OB's træningslejr i Tyrkiet er der tre spillere med, som til daglig huserer på U19-holdet. Det er forsvarsspiller Morten Rokkedal, midtbanespiller Magnus Christensen og målmand Nikolaj Jørgensen. Drenge, hvordan er det at få en forsmag på livet som Superliga-spiller på den her træningslejr? Jamen, det er utrolig fedt, først og fremmest. Utrolig lærerigt, og ja, også få en lille forsmag på det gode liv. Altså, det er jo helt klart et højere niveau end U19, så man skal være noget hurtigere i nogle situationer. Og det tror jeg også er meget lærerigt i forhold til ens udvikling. Jamen, altså, det er selvfølgelig klart, at når man lige, som de andre siger, at man kommer op og ligesom skal slå lidt mere på tæer, end man plejer at gøre, når man spiller med U19, så ja, det er jo helt klart godt lige at få et indblik i, hvad man skal kunne for at kunne være med på det her niveau. Morten, du er også med på træningslejen sidste år med holdet, og hvordan er du med igen på træningslejen? Det er jo bare, det er fedt igen. Så lærer man nogle nye ting. Sidste år synes jeg, jeg lærte meget, og så i år der måske ser man nogle lidt andre ting. Hvad med det sociale aspekt? Jamen så, jeg synes alle sammen, af dem, der er i Superliga-truppen, er gode til at tage imod os. Så ja, jeg synes egentlig, det har været rigtig fint, at vi er glædet let ind i tingene. Trænerne har også været gode til at lave organisere de der arrangementer hver aften, hvor der har været lidt et lille humoristisk indslag fra hver gruppe, og det synes jeg også har været en fin ting. Hvad er den største læring, I har haft her på turen? Jeg vil sige, først og fremmest er det nok tempoet. Det hele går lige lidt stærkere, end hvad man er vant til, og man skal tænke lidt hurtigt og orienteret sig, inden man får bolden og så videre, de ting der. Altså, der er ingen tvivl om, at man bliver nødt til at 100% klar til at være træning, fordi ellers så bliver du udstillet. Altså, alt skal være på topniveau, for at du ligesom kan være med. Det er jo, ja, som jeg også sagde før, det er jo lidt, noget lidt andet end at være med U19, så man skal ligesom stramme sig lidt mere an, end man plejer. Altså, ja, der er ingen tvivl om, at det giver en blød på tanden i forhold til det der professionelle fodboldliv. Jamen, jeg er enig. Jeg synes også, at det har været fedt ligesom at få et forsmag på, hvad der kommer til at ske forhåbentlig næste år, når man kommer op i Superliga-truppen og ligesom får et indblik i, hvad der skal til for at leve som professionel fodboldspiller.